Jeg elsker mit fædreland. Og dermed er også sagt, at jeg elsker de mennesker, der bor i det. For de er på mange måder et eksemplar. De er glimrende styret. Der er ikke en eneste, der ikke kan komme til det, han gerne vil. Tænk, hvad det vil sige. Hvis en af jer skuespiller, værsgo, vent på scenen, prøv du bare. Hun vil male, siger far. Ja, så lad hende male, siger mor. Jeg har holdt forfærdeligt med mine forældre. De har givet mig så meget kulturmæssigt. Nu er det været lykkeligt for mig, at far og mor hører til gamle slægter med hans traditioner. Far, han kunne alt muligt. Far sagde altid, et dannet menneske kan leve alt muligt. Jeg har altid mit tegne. Jeg kan tegne, og jeg kan jo nok tegne noget. Så er der ikke noget, så går mit blik forbi. Så jeg ser det. Jeg kan godt sige, at alting interesserer mig at se på. Jeg har været meget, meget, meget heldig i den tidsperiode, jeg levede i. Man har jo kun sin tid, ikke? Og man har sin kraft. Livet er mange lunde. Det er. Man skal bruge det, når man har det. Ja, jeg kan godt være med i arbejdet. Det synes jeg er mere spændende, end at være ude af arbejdet. Men så er det her, hvis jeg er gammel kone og begynder at lave ting og sager, det gider jeg heller ikke. Nej, man har sin tid, du. Man har sin tid, og man skal også være netop sin tid. Man skal være den, som er med i at lave, prøve på at lave gode ting. Så er det jo sagen at komme ud og se et helt andet nation, en helt anden slags mennesker. Vi flyttede sådan lidt rundt, og så så jeg jo madjæve også. Og det var jo et vidunderligt land for os nordboere at komme. Og komme til de her javanske tropiske øer, ikke? I et andet kunne du ønske mig noget bedre. I går med de her overtøser, og så tøjstokker. Man har det ikke bedre og morsommere, når man står og arbejder med de ting, der hører ind. Det er livet. Det er livet at lave tingene og se dem komme frem. Det er livet. Det er livet i kunsten at se det komme til det livet. Det er så stor oplevelse, at man også tit skal holde op i tide. Man tænker ikke over det, men man står og tager i bordet. Men så rammer det ud og bliver en fæde. Så siger man, hvis du slet ikke har det. Hvis du slet ikke har det farve med det. Hvis du slet ikke har det der. Det har jeg oplevet nogle gange. Men vi gør det fuldendt, og det bliver det ikke. Jeg glemmer aldrig, vi trykker en 2-3 farver. Og så man bunden. Blatte nogen steder, forstår du. I de her mønster, der lå på bordet. Og vi skulle trykke den sidste farve i. Så sagde jeg, lad være. Det er meget bedre uden den. Og så kan det ske. Så ser man det hele
blev det så udbredt, og der siger, det sagde det. Der bunden stod igennem der, der bunden stod igennem der, der bunden stod igennem der. Og det var et stort, det var virkelig altså, det lyder fjollet, men det var en opdagelse. At bunden skulle ses igennem som en stor autoritet i hele mønstret. Og sådan opdager man jo, når man står og arbejder, ikke? Det lyder så overliggende, men det er nu ikke så svært at få en guldmedalje. Jeg har aldrig i mit liv glædet af det, de der måde med. Og det er rigtigt. Hvis de kom og sagde, at jeg kunne lave et grimt eventyr, kunne vi jo sige, at jeg ikke kan fortælle et grimt. Aldrig sagde han, at det interesserer mig ikke. Så nærer jeg det. Og derfor tror jeg, at nogle af mine ting er blevet rost, fordi jeg aldrig har givet af med noget, der keder mig. Aldrig. Jeg glemmer aldrig de første år, hvor man begyndte at vise, hvad man var og hvad man lavede. Så kom jeg ind i Det Kongelige Teater. Der var jeg meget ung. Og så kom så skuespillerinderne havde kjoler af mit toksestof og sådan. Jeg var revet sådan. Jeg synes, det var en kæmpe anerkendelse. Og så blev det jo moderne, ikke? Ja, en hver anerkendelse, den glæder mig afgjort. Hvis jeg har anerkendelse for stor eller lille, og i stort selskab og lille selskab, det glæder mig over ordentlig mad. For så kan de jo forstå noget af det, jeg mener med det, jeg laver, ikke? Man skal indvendigt have det i sig, at sådan skal det skulle se ud. Og når man så er færdig, så er det jo altid det, man har ventet. Men altså, sådan er jo mennesket. Man søger. Du må aldrig nogensinde slippe det ideal, du har af din egen person. Jeg har været lykkelig gift, det er jeg over at sige. Jeg er ikke en børn for at spørge, hvad heller går om. Jeg har aldrig ønsket for børn sådan. Ja, jeg var lykkelig. Jeg valgte nøjsigt. Men jeg var 34 år. Man skal være så skudt i den person, både udvendig og indvendig. Jeg siger til sig selv, ham skal jeg jo have. Man skal ikke sige, skudt af ham, når du skal være. Man skal sige, ham vil jeg have. Han var det letteste menneske på jorden at leve sammen med. Han var altid glad. Han var altid i godt humør. Og så var det jo køn. Og så var han, ja, hvad var han? Og så var det jo, det er mad at sige, om man er opdraget i samme kulturniveau. Men et arbejde ville jeg ikke have været. Jeg ville have arbejdet med det, som smagte mig lige så godt som en kop stærk halvsugnede og halve kaffe. Hvis jeg ikke havde haft mit arbejde ved siden af August, så havde jeg ikke været lykkelig. Hvis jeg ikke havde haft August ved siden af mit arbejde, så havde jeg ikke været lykkelig. Og man skal ikke lade være at gifte sig, fordi man siger, så er mit arbejde fløjten. Nej, det gør det slet ikke. Det er noget vrøvl. Det bliver snart for højt. Jeg vil råde alle mennesker, der har et arbejde, sort eller lille, at de skal give sig ham den, de holder af, og så skal de klippe på. Så skal de nok få noget ud af det.
videre, der var nogen, der sagde, og gudskelov, at der kom noget dansk, som var udtryk for den danske smag. Og det var det, jeg prøver på at fortælle folk. Der er mange gode. Det gode, den gode smag kommer fra Skandinavien. Det er Skandinavien, der fortalte andre europæiske lande, hvordan man skal lave sin hjem. Og når det lykkedes, så er det været glimrende. Folk kan godt lide gode ting, men de ved tit ikke af, at de køber det. Og der har kunstnerne jo meget at sige, og kunstnerværkerne har meget at sige, fordi de bringer noget på markedet, der er nyt og anderledes. Siden af et vindue, siden de går forbi. Man skal være ude i det.